Hej og velkommen til 4664. Velkommen tilbage til The Eater. Okay, lad os komme ud herfra. Det er stadigvæk nat, lige meget. Vi klipper lige indtil vi når dertil. Hej og velkommen tilbage. Okay, så... lol! Vi har ikke så meget tid nu. Miki, pas på, pas på! Den tingest. Jeg får kvalme. Online. Hvad er det her? En kendo. Au. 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 Nu. No. Vent. Kæmte kænguru lige for mig der. Nej, det gjorde det ikke. Det var mig, der var lidt småfugl der. Au. Au. Tak lige kommer. Tak. Jeg er en appelsin. Wow, der er mange kænguruer. Kænguruer. Okay, det er en af de ting, vi gerne vil fortælle. Er det sådan et dyr, man kan tæmme? Eller er det der bare for sjov? Eller, det er bare sødt. Og så skrev den. Lige det sekund, vi begynder, så gider den ikke mere. Skal vi ikke, guys? Okay. Jeg driller bare. Hej, hej. Vi lever stadig. Nå. Lad os komme videre i livet. Jeg kan ikke se nogen af jeres statements. Shit. Miki, jeg kan se nogle af de der åndssvage blomster der. I den retning der. Okay, men fortæl os, hvad man kan gøre ved de kænguruer, andet end at slå dem ihjel. Hvad var det der nu? Det var det der sand der. Det er det der sand der, man ikke kan kontrollere. Jeg tror godt, man har trænet sig til at spille i et stykke tid, og vi kan ikke komme nogen sted den her vej. Okay. To af de der åndssvage fyre. De der fede regler der puster snebolde. Det har faktisk været nogle gode motorer til det. Det er altså en rigtig killer way. Så har vi den der hule der. Det vil så sige, det er her, hvor vi kom fra. Yeah, jeg har en orange pants eller noget. Jeg prøver at spise lidt, vil jeg se. Den giver to. Lilla blomst. Let's come up. Det er lilla farve. Come up, and let's come. Let's come up. Lord. Lord. Lord, Lord. Okay, stop. Lord. Healer man. My lord. My lord is asking to use your word. My lord took a shit. Now he's a lord. Okay, det kan ikke nogen som helst mening. Ja, oj! Jeg tror vi er under beskydning. Jeg er under friendblock. Jeg står bare skidt på dig. Okay, jeg er på. Hvorfor dræbte du den ikke, da jeg... Fordi det er så morsomt, du ved. Ikke sjov. Jeg har bare lyst til at slå dig. Rasmus, du skal over til den minion, det er over. Hvor? Det er over. Helt der. Den retning? Ja. Yeah. Jeg kan ikke se så langt. Men jeg gætter på, at hvis vi kommer derover, så kan jeg vel godt se den. Jeg kan se den på kortet. Er det ikke den der? Jo. Okay, så vi må vel bygge eller sådan noget.
Jeg skulle bruge på en lidt større ø. Jeg kan jo altid udvide den derop. Ja, vores arbejde vi ikke har så meget stof. Vi har en masse træ, har vi ikke? Så kan man altid hente noget mere materiale, jo. Og så er vi også lidt mere i sikkerhed, eller? Men det kan være, at vi skulle prøve at komme så tæt på den som muligt. Der er sådan en spids. Den er nede, den er det tætteste. Wow! Hvad er oh my god, det er awesome, det er awesome. Det lige så ved fjerfald på skoene. Ja. Yeah. Ja. Men jeg prøver lige. Nej, det bliver ikke. Kan man ødelægge det? Nej, det kan man ikke. Kan du se, hvad for en jeg lander på, så prøv at ødelægge det. Nej, det ryger med op. Okay. Ja, yeah, cool! Jeg fik dem. Wow. Vi var nødt til fra et højre sted. Det er så dumt. Uiiii. Så forsvandt det sgu. Nå, nu kan det. Nu tror jeg lige, at jeg tager et screenshot af koordinaterne her. Og jeg vil gerne trykke F1 og trykke F3 i stedet for. Så vi prøver at tage. Wow, det regner bare af alle mulige steder. Der er ikke den der. Nej, jeg vil maps. TP, Niki, Niko, nej. Wow! Prøv at se derovre. Et tårn! Det var en af de dungeons med bossene i. Jeg går derovre, ikke? Har du lidt af det blå stags der? Ja, det blå stags der. Jeg har det i hånden. Yeah. Okay, lad os komme derovre. Ja, lad os komme over til den lille ø der, eller hvad? Hvor er det du henne? Ja, hvor er du henne? Jeg er bag dig. Jeg ved, du er bange dig. Nå, ja, det var den. Det er i hvert fald det over på et tidspunkt. Ja. Skal vi over til den mini ø der? Ja, herned. Og så var det den spids derovre, der var til at spørge lige nu. Jo, der er en af de der tykke valer der. Jeg har set større valer. Jeg tager mig den anden tykke vale. Ja. Wow! Ah, okay, man kan ikke slå dem tilbage ligesom Garstes. Wow, der er endnu en. Fald over ned, i stedet for at bare flyve det som en eller anden tyk valg. Ui, jamen, jeg tror det afhænger af, hvor den rammer i en. Jeg har virkelig lyst til at hoppe om den. Jeg forsøger at lande i det vand der. Åh, jeg missede grund af rosen, og missede totalt alt andet også. Ja, jeg er den anden verden. På vej til det i hvert fald. Altså, hvordan kan man få spændt heroppe? Au, for sagen, jeg landede i nørken. What? What? Au. Læg sandene i kisten, Rasmus. Nej, det er ikke noget, jeg bruger dem til. Skal jeg tage Ida-tune med? Jeg trakter jo musik, Jesper. Så kan du jo ikke have en okay, hvad? I meget. Ja, i meget. Hvad for en top sagde du, der var til? Jeg kommer. Du kan bruge minimappet til at se dig. Ja, ja. Det er jo prøve simpelthen, at jeg kan hoppe derovre. Come on. Er du ude ind igen, eller? Jeg tror, jeg lader. Jeg stopper lige optagelsen i et øjeblik, og så går lige ind og ud. YOLO SWAG BITCHES! Det er den der ude. Hvem er det lille blå træ? Jeg kan ikke se en med lille blå træ. Så du fortæller mig... Okay. Så er der ikke mere. Har du ikke flere... Så er jeg velkommen op. TP, så sparer vi flere blokke.
men der er bare, der er bare ikke noget, at det har været på. Ah, nu kan jeg se det. Det er den bag skyen der. Nej, det er det over. Der er en bag træet, men skal vi gå efter den bag skyen? Vi prøver, den har også sådan en lille blot træ på. Ja, så det tager vi det. Ja. Så hvis du i bruger en blok eller sådan noget til at komme ud på siden. Okay, så er spacebar inde på det. Det er ligesom vand. Okay. Forhåbentlig kommer ikke lige Mona eller sådan noget. En Mona og Ona. Så skal vi gå på vand i fremstags. Ja. Det var den der. Okay, det oh my god, der er blå blomster. Det lyder det. Okay, TP. Wow! Vi er faktisk bare stået på det. TP, vi er gørende rødt til det. Okay. Den er lige herover. Lige der. Skal jeg prøve at se, om jeg kan hoppe derop? Nej, det er ikke. Nå, okay. Det er den her. Ja. Nej. Det er ikke langt nok, eller hvad? Lidt tættere på, så... Nej, vi skal bare lidt højere op, hvis... Bare på småblok højere op. Okay, lav sådan en trappe, så vi skal tættere på samtidig. Ja, hvad for en af øen? Må jeg den der lille ting der? Jeg bare bygge der op, sådan, så tror jeg nok, at det her bliver bare lige... Kom så. Ja. Jeg skal. Det er fint. Oh. Nej! Ikke helt. Lidt tættere på, så tror jeg nok, at den kan bevæge dig. Og så skal vi lave en auto. Ja, det skal vi. Jeg skal til skole hjem til en tag. Øj, endelig er der også lang tid. Okay, TP herover. Okay, klar. 3, 2, 1. Ikke helt. En blok tættere på. Blok op eller sådan noget, ja. Tre står vejen. Det er derfor. Vi skal op på tre, før vi kan gøre det. Og hvis man shift-klikker, så hopper man ikke på den. Fandt jeg ud af. Nej, hvis man shift-klikker, så landede jeg ikke på den. Herop. Så lige lidt højere. Sådan, så prøver jeg her. Må jeg? Sådan der! Så kan man komme herop. Jeg kunne ikke i hvert fald. Jeg stinker også. Du kunne bare tape herop nu. Jeg vil prøve! Nope. Det er så mange gange. Jeg ved ikke, før man skulle sætte dead counter på den her også. Nej. Nej. Det spørgsmål, der vil gå nok. Okay, så vi er på den lille træ, tænk her, som vi... Åh, det er smukt. Ja. Det er spil træ, okay. Ja. Se senere, dværggrise. Åh, for så god dværggrisedag. YOLO SWAG, BITCHES!